Hvert år falder 3.500 mennesker om med hjertestop uden for hospital i Danmark. Flere kan overleve, hvis flere viser mod til at træde til. Siden 2014 har Trygfonden stået bag en langsigtet kampagneindsats, der vil gøre det nemt og naturligt at træde til ved hjertestop. Kampagnen er baseret på et antropologisk studie af danskernes barrierer og motiver for at træde til. Ved hjælp af små fortællinger lærer førstehjælperen at overvinde sin egen frygt for at hjælpe. Det legende univers taler direkte til førstehjælperen og giver et budskab, der er nemt at huske. Du kan redde liv. Vi fortæller, at danskerne kan mere, end de tror. Og at de aldrig er alene. De skal bare ringe 112 og lade sig guide af personalet. Målet er at blive det land i verden, hvor flest træder til ved hjertestop. Du kan redde liv. Det har stor værdi at debriefe førstehjælpere et par dage efter, de har deltaget i et genoplivningsforsøg, fordi at de tit står tilbage med nogle uafklarede spørgsmål og nogle følelser, de har brug for at tale om. Det her med at træde til ved hjertestop, det er jo en voldsom oplevelse, fordi det er jo en kritisk og uventet situation, som man ikke har nødvendigvis deltaget i før. Og det leder naturligvis til nogle spørgsmål omkring, om man har gjort det godt nok. Og selvfølgelig så bliver man følelsesmæssigt påvirket, fordi man er jo ikke vant til at se en død person, for eksempel. Og man er slet ikke vant til at gå hen og røre ved en død person. Så det er voldsomt. Det vi gjorde, udover at tale med førstehjælperne, det var faktisk at tale med personalet på vagtcentralen, som var dem, som debriefede borgerne. Og det var også rigtig interessant, fordi at de fortalte faktisk, at ved at tale med borgerne, så fik de faktisk selv en øget bevidsthed om, hvad borgerne oplever, og derved det kunne de rigtig meget bruge i deres næste hjertestop, som de behandler i 112-opkaldet. Det vi fandt ud af i projektet, det var faktisk, at de fleste førstehjælpere, de fandt ud af, at de gerne vil gøre det igen. Fordi at det her med genoplivning, det blev afmystificeret, og man opdagede, at det ikke var så slemt, som man troede. Selvfølgelig var det en voldsom oplevelse, men det var også en stor tilfredsstillelse faktisk at føle, at man kunne gøre noget for en person, der lå og var død. På baggrund af min forskning, så vil jeg helt klart anbefale, at man indfører systematisk debriefing fra vagtcentralerne ud til førstehjælperne, som har trådt til. Fordi det er en relativt nem løsning med en meget stor effekt.